Skyd! Nej! Det er tæt på. Ja. Hvordan går det i skolen? Fint nok. Okay. Bare vidste du godt, at 50% af alle elever mener, at der er alt for meget larm i klasserne, og det forstyrrer undervisningen. Vidste du det? Ja, altså... I Tyskland har de succes med flere lærere og færre elever. Ja, det mindsker larmen. Det er ret vildt, ikke?